kære publikum, og tak fordi I kom. I skal se i dag vores anden forestilling her på Sprogskolen. Det første hedder Elvira Madigan, og den I skal se i dag hedder Balleroben. Den handler om en lille dreng, som har gået gennem en masse dårlige ting, men alligevel forbliver en god person. Da vi har lavet denne stykke her efter vores normale klassetime, så fik vi tit huslu hos vores mor Nina. Hun er også med i stykket, og hun lavede god mad for hele gruppen. Og derfor jeg vil gerne sige mange tak til dig, Nina. Og hendes søn Alejandro er også med i stykket. Han er vores klasse. Tak, Alejandro. Og jeg vil gerne sige mange tak til vores lærer Charlotte, fordi det var hendes idé, at vi skal lave teater her i skole. Og selvfølgelig mange tak til alle andre vores lærer, der er Babette og Josef og Helle og Lone og Dodre og alle de andre, som får ved at blive så gode i dansk, at vi kan spille teater nu for jer. Og god fornøjelse. Og også efter premieren, alle er velkommen til at tage et stykke kage, som bliver lavet af min mand. Tak, skat. Og så vi er klar til at starte. Tak. Nå, det er dig, der har ret. Lille søn, Pelle. Hvad skal jeg gøre nu? Men hvor er Pelle? Pelle! Pelle! Hvor er Pelle? Pelle! Pelle! Hvor er Pelle? Pelle! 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 Pelle? Pelle? Er det roligt, min dreng? Du gør. Men Hida, din far måske ikke Lasse Carlsen fra Tomelilla? Husk, hvad vi sidst har snakket om. Vi tager til Danmark, og vi bliver rige. Til Danmark? Ja, til Danmark. Lånen i Danmark er meget høje. Og man får pålæg på sit brød? Ja, og altid. Der er bænke på vejen. Ja. Og danskerne kan ikke nok engang bukke sig og samle dem op. Ja. Men jeg ville samle dem op for... Det ville du nok. Vi tager til Bornholm, og vi bliver rige. Til Bornholm! Ja, til Bornholm. Skibet kommer med billig svensk arbejdskraft. Skibet kommer med billig svensk arbejdskraft. En svenske arbejder bliver sommer som de danske.
deres arbejdskraft. Hvert øjeblik satte forvalterne en svensker eller to på deres vogn og kørte væk. Men ingen ville have den gamle mand og hans lille søn. Nede på havnen mødte de en forvalter, som var kommet for sent til skibet. Og ingen folk havde fået. Han stoppede sin vogn og spurgte Lasse, om han søgte arbejde. Ja, det gør vi. Hvad gør du? Nej, jeg vil give dig 100 kroner for et år. Men har ikke tid til at få det her. Du får sådan et tilbud. Ikke hver gang. Lad gå der, Pelle. Men vil du hvad? Jeg vil ikke, at vi har et spejse og køren til gange om dagen. Ja. Et ordentligt værelse. Og fri om søndagen. Ja. Da de nåede gården, besluttede Lasse at tage huen af og bukke for hver en enkelt person for at gøre et godt indtryk. Kig på det. Kig på det. Men alle begyndte bare at le af ham og Pelle. Og flere lavede sjov. Kom. I skal sove her. Lasse og Pelle skal sove i stalden sammen med køer og heste. De skal arbejde fra klokken 5 om morgenen til sent om aftenen. Det er hårdt hverdagsarbejde. Hey. God aften. Hvad hedder du? Bette. Bette fra Dummelevet. Pelle. Fra Svenska Ejbe. Svenska Ebe. Svenska Ejbe. Giv Svenska Ejbe. Det gør ondt. Ebe. Nu løber I. Ejbe. Stop it. Ebe. Nej, stop it. Ejbe. Det gør ondt. Ejbe. Svenska Ejbe. Alle på Stengård kunne lave sjov med Pelle. Stor som lille. Lassefar er en meget kærlig far. Men han kan ikke forsvare Pelle over for de onde. Han er bange for at miste sit arbejde.
i skole, tænker Lasse. Så vil alt blive bedre. Pelle er jo en dygtig dreng. Han kan hurtigt lære at læse. For at læse køernes navne, så han kan vide, hvilken køer, der skal ud på marken denne dag. Pelle, Ja, Lassefar. jeg har købt bøger til dig. Bøger? Ja, Tak skal du have, far. det var så lidt. Som næste eller vores bænke er brugt. Pas gå på den. Det skal jeg nok, far. Tak. Det var så lidt. Goddag. Jeg begynder på en skole.